om vores næste prismodtager, siger vores jury. Hun er nomineret for de koncerter, hun arrangerede for flygtninge i Sandholmlejren og i Ellebæk-fængslet. Hun har skabt glæde midt i en tragisk tilværelse og samtidig sat spot på de tabubelagte og fortrængte sider af Danmark. Sidder man i fængsel eller i en flygtningelejr, skal man ud over den tunge dagligdag også kæmpe med følelsen af at være glemt og gemt af vejen. Det har Kira Skov med sine koncerter gjort noget ved. Og til at overrække Kira-prisen har vi bedt den søde Ole Hoflund fra Amnesty om at komme. Kiras koncert i Ellebæk var en enestående begivenhed. Desværre nedlagde Kriminalforsorgen forbud mod, at koncerten blev filmet eller dokumenteret. Der var heller ingen adgang for medierne. Men for os, der var til stede, var det tydeligt, at den musik og de smukke og vedkommende ord, som Kira delte med fangerne, gjorde et dybt indtryk. Publikum var et lille udsnit af hele verden. Der var asiater, der var araber, der var afrikanere, der var østeuropæere og der var latinamerikanere. I starten holdt de sig lidt på afstand af denne lidt mystiske kvinde i bare tæer, som stod klar med sit band, da fangerne blev ført ind i gymnastiksalen. Men da Kira tog mikrofonen og blev velkommen, var der umiddelbart kontakt. For det hun sagde var, i min oversættelse, vi er kommet her i aften for at vise, at vi støtter jer og tænker på jer. Og i sidste ende håber vi på at kunne påvirke de myndigheder, der er placeret jer her, til at ændre deres politik. Flere af tilhørende blev så berørt over ordene og musikken, at man i halvmørket kunne se tårerne trille ned af deres kinder. Det var meget bevægende, hvad der foregik bag fængselsmurene den aften, og det viste et andet og langt mere menneskeligt Danmark. Det handler ikke om billige point på PR-kontoen eller om at sælge flere plader. Det er indignationen, der driver hende, og som hun brænder igennem på scenen, sådan brænder hun også igennem i sin kamp for lighed og for retfærdighed. Derfor er det med stor glæde, at jeg har fået lov til at overrække Heinrich-prisen til Kira Skov. Kom herop på scenen. Tusind tak. Jeg synes, at det er en stor ære at modtage den her pris. At stå side om side med alle de fantastiske og tapre og smukke mennesker, som også har modtaget priser i aften. Jeg har virkelig bevæget over det arrangement. Meget glad for at kunne være med. Jeg tror egentlig bare, at jeg vil synge tak for jer, og så... Ja! What do they call